Vi synes, at aktiv dødshjælp skal gøres lovligt, fordi det er synd for personen, som er blevet erklæret dødelig syg og skulle leve resten af sit liv i smerte og have en dårlig afslutning på et måske ellers fantastisk liv. Der er ingen grund til at skulle leve den sidste del af ens liv i helvede. Og hvis vi fik gjort aktiv dødshjælp lovligt, ville personen selv kunne tage valget om, hvornår nok er nok. Personligt har jeg selv stået i den situation, at jeg havde en pårørende, der var blevet erklæret dødelig syg. Hun lå på hospitalet det sidste halve år af hendes liv og kæmpede en kæmpe kamp. Hun kunne ikke bevæge sig, hun kunne ikke snakke, hun kunne ingenting til sidst. For hende kunne aktiv dødshjælp have været alt. Hun kunne have haft en god afslutning på livet. Og derfor skal aktiv dødshjælp gøres lovligt. Så slipper personen for at ligge og lide. Personen vil kunne have mulighed for at dø sammen med pårørende og folk, der har betydning for personen. Det strider selvfølgelig mod alle principper og er etisk ukorrekt, hvis det eksempelvis var en læge eller en sygeplejerske, der skulle tage livet af den syge patient. Så derfor synes vi, det skal være et pårørende eller en familiemedlem af den syge patients liv. Da det også er en god måde at sige farvel på. Det er en ting, alle kan komme ud for, og derfor vedrører det alle. Derfor synes vi, det skal gøres lovligt. Vi synes, at alle skal tænke over det. Og gå ind for at gøre aktiv dødshjælp lovligt. Det kunne være dig, der endte med at blive dødelig. Hvad vil du gøre i dit tilfælde?